sukkeret og spis 6 stykker frugt og grønt om dagen. Husk hjelm, når du cykler. Og så skal du kun cykle på de stier, hvor der er rodet og saltet. Det er god motion at løbe, selvom det er vinter. Kram, kost, rygning, alkohol og motion. Det er vigtigt at spise varieret. Spar for sukker og fedt. Sluk tasten i vand. Spis små portioner flere gange om dagen. Bevar normalvægten. Stop, når du er mæt. Et barn skal dyrke 60 minutters motion dagligt. En voksen skal dyrke en halv times motion dagligt. Det kan forebygge en masse sygdomme og overvægt. Rengøring eller cykle til og fra arbejde eller skole gælder også som motion. Ifølge det anbefalede mod kvinder at drikke 7 genstande om ugen. Når man er påvirket af alkohol, kan man være til fare for andre i trafikken. Mere end 25% af danskerne over 18 år har et overforbrug af alkohol. Længere tid med et overforbrug af alkohol kan medføre eksempelvis leverskader, forhøjet blodtryk, depression, impotens, blodpropper, kræft med mere. Rygning kan dræbe. Rygning kan medføre en række forskellige sygdomme, f.eks. hjertesygdomme, lungesygdomme og kræft. Hver cigaret kan forkorte dit liv med op til 11 minutter. Hvis du ryger 144 cigaretter, mister du et helt døgn med din familie. Jeg kan ikke huske det for helvede. Hvad fanden skal jeg gøre? Jo, det var sgu da meget fint. Okay, jeg var altså lige ved at vente. Jeg gør det ikke. Fuck dig. Det må du klare dig selv.